Klokken er 15, og her er en nyhedsudsendelse på DR2. Den thailandske regering indfører nu undtagelsestilstand i Bangkok og de omkringliggende provinser på grund af de seneste ugers omfattende uroligheder og demonstrationer. Undtagelsestilstanden indføres fra i morgen og 60 dage frem, det oplyser landets viceindrigsminister. Det betyder, at myndighederne kan indføre udgangsforbud og tilbageholde mistænkte, uden at sigte dem. Ligesom medier kan censureres og politiske møder kan oplyses uden videre. Tusindvis af demonstranter har dagligt demonstreret ved regeringsbygninger i Bangkok mod landets premierminister Shinawatra, som anklages for omfattende korruption.